Det er blevet sommer i det danske vejr, og det betyder, at vi alle sammen er på langtur. Nogle af os kører for eksempel til Esbjerg for at se mennesker ved vandet. Og nogle af os ynder at køre med sådan en her. En campingvogn. Og så er også spørgsmålet, når man kører i en elbil som den her, en E3008. Hvor slemt er det så for rækkevidden? E3008'eren, den må trække 1250 kg, og det passer med, at jeg har en campingvogn med. Der vejer lige omkring 1200 kg. Så nu vil jeg prøve at køre en tur, og så se, dræber det virkelig så meget af rækkevidden, som mange af os måske er bange for? Eller er det ikke så slemt igen? Så er vi afsted, og så tænker du nok, hvad for en rute har jeg valgt? Jamen, jeg har valgt at køre fra Mennesket ved Havet, som du så, og så til Bramming. Det er en tur på omkring 26 minutter, og så selvfølgelig køre tilbage igen. Og grunden til, at jeg valgte den rute, det er fordi, at det er halv-halv landevej og motorvej. Og der er en helt bestemt grund til, at jeg har holdt by ud af det. Og det er fordi, jeg tænker, at de fleste, der kører med campingvogn, de kører nok ikke igennem en større by. De kører ikke ind i byen og sætter deres campingvogn. Så jeg tænker, at det er det mest realistisk. I alt så er det cirka en times kørsel, og det tror jeg også, det passer meget godt. Nu må vi jo prøve at se, hvordan det går. Noget af det, der imponerer lige fra starten af, det er, hvor nemt den egentlig kører med al den her vægt. Altså, man må ikke glemme, at over et ton, det kan godt være, at det ikke er meget for en campingvogn. Godt nok meget vægt. På vej ud af Esbjerg her, der har vi usandsynligt mange lyskryds. Det vidste jeg ikke, at der var kommet så mange, men altså, det virker som om hele Danmarks budget for lyskryds, det er landet her i Esbjerg. Jeg kan ikke se nogen grund til det, men jeg er der kommet igennem de første 7. Men altså, som jeg gør nu og sætter i gang her, intet problem. Du kan slet ikke mærke vægten bag dig, hvilket jo kan være farligt på sin egen vis, fordi du skulle jo nødt ikke glemme, at du har over et ton hængende bag dig. Men altså, utrolig nemt kørt bil. Vi er kommet på motorvej, og det går stadigvæk strygende. Man kan bedre mærke på motorvejen, at man har en campingvogn efter sig, men det er klart, når man er oppe og kører omkring 100 km i timen, så skulle den gerne trække lidt tilbage. Hvis der er nogen, der tænker, hvorfor da jeg ikke kører 130, som er det, jeg må køre her, så er det fordi, at campingvognen den er kun godkendt til at køre 100, så det er selvfølgelig det, vi gør. Jeg er omkring 8 minutter fra Bramming, så jeg tænker bare, at vi holder status der. Så er vi ankommet til Bramming. Det er place to be ifølge TripAdvisor, det er nemlig Ansgar Kirke. 2 anmeldelser på TripAdvisor. Begge 2 firestjernede. Og jeg er der enig. God parkeringsforhold. Pæn kirke. Ligner den fra min hjemby. Ligner nok den fra de fleste hjembyer. Men lad os komme videre. Og med lynets hast er vi videre. Jeg ved ikke, hvor godt det blev. Men der var simpelthen ikke tid til at filme det 2 gange. Fordi det var først halvvejs igennem, da jeg filmede, at jeg opdagede, at jeg var ved at crash en barndåb. Og det er umiddelbart en lidt dårlig stil, så derfor så skyndte vi os at evakuere, så snart de gæsterne begyndte at møde op. Så er vi altså ankommet tilbage ved Mennesket ved Havet, og så er det tid til at se, hvor godt det er gået. Men først så tænker jeg lige, at vi skal sætte lidt op, så det bliver lidt hyggeligt. Så blev det altså sandhedens time. Jeg har regnet sammen. I alt så kørte jeg 56 km, og det tog mig 25% strøm. Nogle af jer vil nok sige, at der er ikke 56 km herfra, og så til Bramming og tilbage. Men det er der, hvis man kører forkert 2 gange. Og klokken slår 12, så man bliver sulten, så man på en eller anden måde ender i en drive-thru på vejen. Og så tænker jeg nok, det giver jo 224 km rækkevidde, hvis man lader den helt op og kører afsted. Og det synes jeg egentlig, det er meget stærkt. Men noget af det, man også skal have i mente, det er, hvor meget mere hyggeligt det er at køre på tur, når man har sin campingvogn med. Jeg synes jo, det giver stor værdi, at i stedet for, at jeg skal sidde inde i bilen sådan en varm sommerdag her, så kan jeg lige i realiteten, hvis der var en ladestander, har sat den til at lade, sidde og spise min frokost med et bord og en stol, sidde og nyde udsigten. Det gør altså lige, at man godt gider at holde her 10 minutter ekstra. Nogle gange så handler det ikke om destinationen, så handler det om rejsen. Ha' en god dag. Og afslutningsvis, stort tak til HeroCamper for
for vi har lånt deres campingvogn.